Arbejdsmarkedet har ændret sig markant igennem de seneste 20 år. Tidligere fandtes der en betydeligt større bredde i arbejdsudbuddet, samt en arbejdsplads til de fleste mennesker i vores land. Havde man for eksempel problemer med at samarbejde med andre og ikke passede ind i teams, havde man muligheder for at arbejde alene. Ingen behøvede at tage egne initiativer, være fleksible osv. Men derimod er kravene stadig lige så stærke til, når det gælder at passe tiden, at komme og gå på et aftalt tidspunkt og at benytte arbejdstiden effektivt. Det er vigtigt at pointere, at mennesker i sin helhed ikke har forandret sig nævneværdigt, men derimod er kravene til, hvordan vi skal agere på arbejdspladsen blevet forandret. I udviklingen af de basale kompetencer har vi interviewet ca. 50 chefer og arbejdsgivere om, hvilke krav de stiller til sine ansatte. Det er også blevet gennemført et antal gruppediskussioner omhandlende, hvad som indgår i begrebet basale kompetencer. Derefter er det blevet lavet justeringer i forbindelse med, at vi har testet metoden i praksis. De fleste mennesker har de grundlæggende basale kompetencer, men vi kan konstatere, at dem, som har stået uden for arbejdsmarkedet i længere tid, har brister på området. Dette kan skyldes, at prioritetsrækkefølgen er blevet ændret. Har man ikke arbejdet længere tid, ved man heller ikke, hvad som er vigtigst. Der findes andre ting, f.eks. at hente og bringe i daginstitutioner, lave mad osv. Efter en periodes indskoling tilbage i arbejdslivet, begynder det som regel at blive forbedret. Jo længere tid man har været ude, jo længere tid tager det at komme tilbage i rutinerne. Sproget er ikke en basal kompetence, men vi ser os nødsaget til at tage emnet op, eftersom at mange anser det for nødvendigt at have en høj kompetence i det svenske sprog, for at få en plads på arbejdsmarkedet. Selvfølgelig har det forskellig betydning, alt afhængig af hvilken branche der er tale om, men erfaringer viser, at man godt kan fungere godt på en arbejdsplads uden nogen større kompetence i det svenske sprog. Denne kompetence har desværre blegnet de senere år. Hvad er de basale kompetencer? I en stor del af interviewsene siger arbejdsgiverne, at de erhvervsmæssige kompetencer kan man lære den ansatte, men at have de grundlæggende basale kompetencer er et krav fra begyndelsen. Der findes 11 basale kompetencer. 8 af dem er grundlæggende, et must for at man kan begå sig på arbejdsmarkedet. Metoden viser tydeligvis, hvilke som man behøver forbedre. Man kan fokusere på det væsentlige, hvilket givetvis bliver både mere effektivt og mere meningsfuldt for deltageren. Metoden handler ikke kun om, hvilket som kræves for at stå til rådighed for arbejdsmarkedet, uden også at se på deltagerens personlige egenskaber, hvilket ofte leder til positiv og vellykket valg om, hvad man vil satse på i fremtiden. Det giver altid et bedre resultat at udvikle sine styrker og gode egenskaber, i stedet for at arbejde på sine mangler. Dette kan man eventuelt gøre senere. Pålidelighed. Forklaring. Med pålidelighed menes, at individet følger både skrevne og udskrevne regler og tager ansvar og står ved sine handlinger. Loyal mod sine omgivelser, chefer, kolleger med. Taler ikke dårligt om ovennævnte grupper, har ikke konkurrerende sidevirksomhed. Med andre ord, man skal ikke være illoyal. Gennemføre sine arbejdsopgaver, som man forventer at gøre det. Kommer til møder og løser opgaver, som man har lovet. Ærlig i forbindelse med håndtering af penge, materiel osv. Nærvær, punktlighed. Forklaring. Med nærvær og punktlighed menes individets respekt og evne til at komme, gå og anvende tiden på arbejdspladsen på en måde, som alment accepteret på arbejdsmarkedet. Passetider indebærer at komme i så god tid til arbejdet, at man kan nå at skifte til arbejdstøj, inden man skal påbegynde arbejdet. Ikke tage for lange pauser. Hvis det er 20 minutter, man har, er det 20 minutter, som man skal holde, og ikke gå hjem, før arbejdstiden er slut.
God arbejdsmoral indebærer, at individet udnytter arbejdstiden så effektivt som muligt. At man for eksempel følger den rygningspolitik, som man har på arbejdspladsen, og at man ikke anvender sin private mobiltelefon i arbejdstiden osv. God fraværsmoral indebærer, at individet varsler i god tid, hvis der planeres fravær, og ikke at være uberettiget fraværende. At man ikke er syg uden årsag, og at man gør sine private ærinder, f.eks. tandlægebesøg, bankærinder osv. efter arbejdstid. I særtilfælde kan man dog tage fri, men dette er virkelig kun i særtilfælde. Evnen til at samarbejde. Forklaring. Med evnen til at samarbejde forstås individets forståelse af sin betydning, opgave i organisationen, og er åben og positiv for at støtte ledelsen og medarbejderne i at opnå de opsatte mål. Forstår, at hun er en brik i det større spil, og ikke en person, som skal gøre alt selv. Føler sig delagtig og tager et fælles ansvar sammen med arbejdsgruppen. Stiller op for sit arbejde og sine kolleger. Respekterer omgivelserne, arbejdsgruppen, kunden osv. Kan håndtere kritik og ros. Åbenhed. Forklaring. Med god åbenhed menes, at individet viser respekt og møder kolleger, kunder osv. med gode forudsætninger på en positiv måde. Møder kunden med et smil, ikke sur. Forsøger at være fordomsfri mod omgivelserne ved at behandle alle pænt. Er empatisk. Er artig og venlig samt kammeratlig mod sine kolleger. Kan tilpasse åbenheden efter situationen. Nøjagtighed. Forklaring. Med nøjagtighed menes, at individet besidder evnen til at udføre et arbejde ifølge arbejdsgiverens ønsker til ret tid og i rette kvalitet. Har evnen til at levere i rette kvalitet og til rette tid. Har for vane at tænke før man handler. Har sans for detaljen. Spørg ved usikkerhed. Arbejde efter instruktioner. Forklaring. Med at arbejde efter instruktioner menes at have evnen til at forstå en mundtlig eller skriftlig instruktion, samt at virkelig gøre dette til det ønskede resultat. Er åben over for nye tanker og idéer. Er åben over for andres idéer og løsninger. Kan følge, give og tage imod informationer og instruktioner. Udholdenhed, motivation og tålmodighed. Forklaring. Med udholdenhed, motivation og tålmodighed menes, at individet ser meningen med det, hun foretager sig, og indser, at de fleste job indgår der både gode og dårlige momenter, og med tiden finder jeg også drømmejobbet. Har evnen til at gennemføre sin opgave, viser interesse for sin opgave og udvikler sig inden for området, tager gerne kritik og ser det som en personlig udvikling. Fleksibilitet. Forklaring. Med fleksibilitet menes individets evne i hverdagen og at være åben over for forandringer af forskellig art, samt gavner organisationen og resultatet af den pågældende opgave. Besidder evnen til, at hvis der behøves ændres retning eller omprioriteres. Har evnen til at finde løsninger. Tilpasser sig til situationen og omgivelserne. Service-minded. Forklaring. Med service-minded menes individets evne til at se kundens behov og levere dette efter kundens, opgavestillerens ønske. Har evnen til at lytte og forstå kundens behov.
kan møde på kundens vilkår, har et ønske om at se tilfredse kunder, har et ønske om at hjælpe til. Opmærksomhed/lydhørhed. Forklaring. Med opmærksomhed og lydhørhed. Forklaring. Med opmærksomhed og lydhørhed menes, at individet er åben og har evnen til at se kollegers, kunders med videres behov. Kan se, hvad som behøves at gøres. Er opmærksomhed på, at alt går som planlagt. Opmærksom på, om kunden har behov for hjælp eller ønsker at bestille. Er en aktiv og god lytter. Kan tage andres forslag til sig. Evnen til at tage initiativ. Forklaring. Med evnen til at tage initiativ menes, at individet selv ser, hvad som bør gøres netop nu, og derefter udfører dette. Tager gerne fat i sager, som bør gøres, men som ikke bliver gjort. Er kreativ og kommer ofte med forslag til ændringer, og samtidig tager ansvar for, at de bliver gennemført. Er løsningsorienteret. Har forståelsen for planlægningen i organisationen og er fremsynet.